Hej, det er Simon fra First Aid her igen for at præsentere en af de seneste nye slukker, vi har fået på shoppen. Det er en 6 kilos pulverslukker, som vi har med at gøre her. Sådan en pulverslukker her udmærker sig med at kunne slukke tre forskellige typer brænde. Det er A, B og C typerne, som den er rigtig god til. Så det er de faste stoffer, sådan som træ og papir. Så er det ligeledes de flydende stoffer, såsom benzin og olie. Og så er der også gasser, som den er god til. Den kan faktisk også godt slukke 1000 volts brænde. Ja, sådan en slukker her er perfekt sådan til de lidt større områder, der kræver noget lidt mere power for at kunne slukke nogle større brænde. Så der er den super ideel. Den kommer også med sådan et beslag her. Man tror, det er løgn, men tre skruer. Det er nok til at kunne holde sådan en fætter her op. Ellers så kan man også bare placere den over hjørnet. Husk, den skal efterses en gang om året. Det kan vi selvfølgelig også hjælpe med. Ind på shoppen, firstaid.dk, eller ring til os på 92 92 92, for at vi kan hjælpe med det. Og ellers ind og bestil sådan en her.